I'ma be under the mistletoe with you. Shawty, with you. Hey guys, nu tilbage med en ny video. Det er den 23. december, det vil sige, at der ikke er særlig lang tid til jul. Det er sådan cirka lige om lidt. Det er på søndag, og vi er sådan, der er ikke torsdag. Det er sindssygt. Jeg er sådan, jeg føler, at julen er gået for hurtigt. Jeg har ikke engang nødt at se julekalenderen. Hvad er, hvor hvad? Ja, det tænker jeg også. Men i dag, der bliver det en quiz. I dag, der bliver det en quiz, og det bliver simpelthen en quiz, der hedder Quiz om året 2017. Så bliver en masse spørgsmål om 2017. Hvad er der sket? Jeg synes egentlig bare, at vi skal gå i gang, men lige inden vi starter, så synes jeg lige, at I skal huske at trykke på følg-knappen hernede, eller hernede, et eller andet sted. I skal huske at følge kanalen, fordi det vil gøre mig mega, mega glad, så ja, do that, og så starter vi vores quiz. I kan selv lave quizzen nede i beskrivelsesboksen, er der en link til det hele, så der kan I gå ned, og så kan vi lave det sammen. Quiz om året 2017. Let's do this. Okay, så første spørgsmål. I januar 2017 blev Donald Trump indsat som ny præsident i USA. Hvilket nummer i rækken fik han? 43. præsident, 44. præsident eller 45. præsident? Og jeg mener, han blev den 45. præsident. Det akavet, hvis han ikke gør, men det mener jeg, så det trykker jeg. Vi må jo se svarene senere. Okay, nummer 2. I november 2017 blev et maleri solgt på auktion i New York for 2,8 milliarder kroner. Hvem var kunstneren bag maleriet? Det ved jeg ikke. Leonardo da Vinci, Pablo, Picasso? Vi siger Picasso, ikke? Jeg ved det sgu da ikke. Jeg har ikke hørt om det der. Okay, nummer 3. I 2017 vandt en dansker verdensmesterskabet i badminton i herresingle. Hvad er navnet på spilleren? Det ved jeg. Og det er Victor Axelsen. Og han, Axelsen. Han kommer fra O-Town, OG, man. Yes. Relax, Elisabeth. Nummer 4. Hvilket dansk band hittede i 2017 med nummeret Deja Vu? Det gjorde enten Flake, Julius Moon eller Scarlet Pleasure. Og selvfølgelig gjorde Scarlet Pleasure det. De er simpelthen nogle dejlige musik. Nummer 5. Hvad var Sofie Løde, fra Venstre minister for i 2017? Og jamen, okay. Enten så var hun minister for en offentlig innovation, eller børn og unge, eller ligestilling og nordisk samarbejde. Jeg mener, det var offentlig innovation, det er ikke, hvis jeg ikke har ret, men I think so. I think so. Nummer 6. I maj 2017 blev computer og verden over ramt et omfattende ransomware-angreb. Hvad var navnet på programmet? Det har jeg ikke hørt. Var det I love you, code red, wanna cry? Wanna cry, I guess? I don't know. Jeg ved ikke. Well, I don't know, man. Nummer 7. Hvilken dansk skuespiller havde en hovedrolle i den svenske film The Square, som vandt den gyldne palme ved filmen på efteråret? Ved filmfestivalen i Cannes i 2017. I don't know. Mads Mikkelsen, han er dansk, er han ikke? Vi siger Mads Mikkelsen, fordi han er dansk. I juni 2017 blev en bestemt paragraf fjernet fra den danske lov. Hvilken paragraf? Det ved jeg faktisk ikke. Men det kan jeg jo finde ud af. I can't believe. Okay. Vi siger, det blev racisme, vel ikke? Blasfemin. Skal vi prøve at sige blasfemi? Paragrafen, jeg ved sgu ikke helt, hvad det er. Nå, det siger vi. Nummer 9. I november 2017 kvalificerede Danmark sig til VM i fodbold 2018 ved at slå Irland på udebane. Hvad blev kampens resultat? Jeg har ingen anelse, jeg så ikke kampen. Det gør det sygt dårlig stil, og der er vildt mange, der har set den, og jeg var sådan, jeg så mega mange snaps af den, men simpelthen ikke. Skal vi sige 1-5? I don't know. Nummer 10. Hvilken dansk by var kulturhovedstad i 2017? Jeg tror, det er Aarhus, jeg mener, de har prallet ret meget af det. Har de ikke det? Jeg kan ikke, hvis de ikke har. Well. Nummer 11. I 2017 farede 500 år for en begivenhed, der fik stor betydning for samfundsudviklingen. Hvad var begivenheden? Indledning til reformationen, ophævelsen af stavnsbåndet, danske lov blev udstedt. Okay, og jeg mener, at når jeg sådan tænker tilbage til historie, don't judge, hvis jeg er forkert, men jeg mener, det er indledning til reformationen. Jeg mener, det er reformationen, det siger jeg i hvert fald, hvis ikke så. Sorry. I think so. Okay, nummer 12. Ved Oscar-uddelingen i 2017 blev den forkerte film udråbt som vinder. Hvem endte med at få prisen? Det mener jeg La La Land. Var det ikke det? I don't know. Jeg mener det La La Land. I think so.
Jeg så det, men jeg var ret træt. Okay, nummer 13, som er sidste spørgsmål. I 2017 udgav Jens Andersen en biografi med titlen Under bjælken, hvad handler bogen om? Og nu skal jeg sige, at jeg har ikke læst bogen, men jeg ved, hvad den jeg har hørt om den. Og den handler om kronprins Frederik, mener jeg. I think so. Men ja, det her, det var alle mine svar. I skal selv tage quizzen, for det vil være griner, og så kan I skrive svaren ned i kommentarfeltet. Og når jeg har gjort det, så kan jeg svare jer, og vi kan have en chat dernede. Yes. Jeg tjekker mine svar. Okay, så jeg havde den første rigtigt stærkt. Anden forkert, okay. Rigtigt tredje, rigtigt fjerde, yes. Fem, rigtigt, yes. Seks, rigtigt, okay. Nummer syv var ikke rigtigt. Oh fuck, jeg er meget smækket. Måske skulle der være. 8 rigtigt vigtigt. What? Nummer 9 rigtigt var skud. Det var sgu skud. Nummer 10 vigtigt. Okay, fuck my life. Det var Moonlight, der vandt, og La La Land, der blev råbt op. Good. Okay, så hvor mange fejl har jeg? 1, 2, 3. Jeg havde 3 ud af 13 forkerte, så det synes jeg okay. Så det er jo 10 rigtige. Jeg er tilfreds med det. Det må man godt være. I like that. Yes. Men guys, jeg håber, I kan lide den her video. Det var en lille hyggelig video her den 21. december. Jeg elsker at tage sådan nogle quizzer, og jeg håber også, I kan lide de her videoer. Husk at like videoen, hvis I kunne lide den. Og husk at følge kanalen, som jeg har sagt tidligere i videoen. Det vil gøre mig pisse glad. Og sig det heller til jeres klassekammerater derude, at der findes en kanal, der hedder Dorsche. De skal tjekke den ud. Det vil jeg være taknemmelig for. Yes. Men ellers så synes jeg ikke, der er så meget andet at sige, end vi ses igen i morgens video. Hej hej!